Hej så. Jeg skal hen og se ham her. Jesper. Hvor kan du fast ud? Der har vi en. Vi kan købe ham her for en 10'er. Ej, hallo, det er godt tilbud. Må jeg godt lige se ham? Kraftedeme, mand. Må jeg godt lige se ham? Han er ikke flot, han er ikke flot. Vil du gerne give en 10'er så? 10'er. For en smule. Ja, jeg skal lige gå herover. Ja, det er godt. Det er ikke 10'er. Lad os lige prøve at forhandle. Altså en 10'er. Ja, en 10'er. Han er højst valgt 5'er. Ej, det er lige meget. En 10'er. Jesper? Hvor fuck er Jesper? Okay. Hallo. Jesper! Se, hvorfor? Jesper! Hallo. Må jeg lige prøve? Jeg tror, det er sådan her, man gør det. Ja. Jeg vil lige prøve den. Jeg tror, det er ketchup. Godt nok flot. Det er rigtig flot. Så er det sin creme. Må jeg prøve den? Ja. Nej tak. Okay. Jeg tror, jeg tager den. Ja, du tager cremen, ikke også? Okay, mange tak. Det er virkelig. Jeg skal stå selv og finde Jesper nu. Okay. Hjælp. Bedste ven. Ej, jeg vil gerne købe den der kontier. Jesper! Og så løber du ikke med sin creme. Hey! Du har brug for noget håndcreme. Nej, jeg har ikke. Jo, det er gratis. Nej, ja! Action! Jesper! Ja! Okay. Vil I gerne købe Jesper her for en 10'er, eller hvis I vil, så kan I få ham kun for en 5'er? Ja, det vil jeg gerne. Tak. Du kan bare hjælpe. Nu! Ja, og sådan endte det hele godt. Luca fik sin Jesper, og alt muligt andet. Sådan. Tak fordi I så. Hvad skal jeg trykke på? Ned.